Baby, jeg får snart fri. Spiller du dansk eller matematik? Min nummer 1, jeg tager mange af de ting der. Jeg synes i nummer 2, lover vi at grine, ja. Og nummer 3, så kan vi også det, ja. I undertimen, der kan lide at grine. Resten timen har vi lyst til at smile, ja. Vi ved det lidt forkert, men vi kan slet ikke lade være. Vi elsker, når Jesper griner. Når vi har idræt sammen med ham. Når han går der så smukt og smiler. Og han ikke er på barsel mere. Vi elsker, når ulen vinter. Når vi kommer ned ad gang, får vi lyst til at tage et år sammen. Er det en fugl? Nej, det er Carly Mr. B. Er det et fly? Nej, det er Carly Mr. B. Det er Carly Mr. B. Det er Carly Mr. B. Jo. Carly, du har det smukkeste smil. Gid vi havde sådan et. Carly, Carly, Carly. Carly, du kom til alt var noget lort. Og nu er vi klargjort. Carly, du er en steg. Og vi elsker dig. Carly. Yeah. Let the beat drop. Christina køber 6 kilo, Nilla køber 10. Camilla køber kold, den er allerede 9. Og hvad så Henrik? Kaffe kan du drikke. Mit går han vil hellere snakke i 1 minut. Og hvad med Mikkel? Han var det shit. Klarede at lave Duolingo, nu laver han for lidt. Line laver penge, og vi har en fest. Line takker af, tak for de gode dage. Far, tak for de år, tak for de år. I prøver at følge med os, men vi svær overgå. Tak for de år, tak for de år. I prøver at følge med os, men vi svær overgå. Vi har det ikke som vi plejer. Der er sket noget nyt for os. Vi er rundt på gulvet, vi sejler. Og det er på grund af dem. Det var 10 år sammen, det var lang tid. Vi var alle sammen til eksamen. Vi gik i stå, da vi så det. For det var sidste dag, og det var før os var dem fra 9. Vi så op, hvor solen skinnede. Var i en anden verden, og vi var der sammen med os. En ting, som vi godt kunne sige, der var 1000 ting, som vi godt kunne lide. Kan vi få et top på eksempelvis? Vi ved ikke, hvordan det vil ske. Jeg kan sige ja til dansk, men til tysk, der siger han nej. Hello, lukker tyskbogen op og siger ja, der skiller spjættig. Du kan næsten se det på os, tysken kan ikke få os. De siger, vi burde prøve. Vi siger, lad os dog, lad os komme væk herfra, væk for dagen er ovne. Vi tager en time til og tager en tår mere. Hvad end der holder tårne tilbage, og vi er helt væk, og de er lige der. Tysken spiller og Nierne siger, kom og tag os helt derude, hvor drømmen er de aldrig ender. Og lad os aldrig vågne, kom og giv os endnu en af vores lille solløse ned, og danse under månen. Hey, jeg er løn som os. Vi fejrer benene væk, så hurtigt væk under jer. Vi sagde de rigtige ting, og vi gør det på den bedste måde. Men nu er vi færdige. Nu viser vi, hvad vi har lært. Nu ser vi noget matematik, vi har haft om. Vi har set alle de ting, der har været, som vi skulle lære om.
før vi kunne gå op. Nu hører jeg noget, den stemme jeg har overhørt. Du bagud det spil, du fik lov at gøre. Så den her finger op er ikke en tommeltot. Ja, Elias, jeg kan ikke rigtig finde dig på min snapmap. Ja, bro, du har været sådan væk en hel time, eller? Ja, bro. Var det han så noget? Det kom. Det er vores sidste dag, yeah. Så mange ting der sker. Hvad skal der nu ske? Ikke mere tid tilbage, yeah. Lad os sige en til ting. Tak til alle lærerne. Ja, det var vores sidste dag på årsskolen. Kommer til os som mine venner, men selvfølgelig også lån. Hvem er ellers er der sat, analyserer ikke nogen. Forstår du stadig ikke, hvorfor I skulle tage vores telefon, yeah. Wow. Så er det første, anden, tredje, fire, femte, sjette, syvende, ottende, nu det niende. Yeah, I ved vi er undefeated. Ja, vi står her på toppen, vi skal vide, at vi kan lide det. Der er så mange gode ting med Nina, men oh nej. Alle lektioner, det kommer vores vej. Der er så mange ting, I ikke kan se oppe på vores gang. 100 sider nu i stave, hvor kan gøre dagen lang. Men vi er færdige med det hele, vi skal videre, fordi det er vores sidste dag.